Hej, jeg hedder Morten, jeg er 31 år gammel, og jeg er virkelig glad for at være her i dag. Og det tør jeg godt sige, selvom virkelig måske er et lidt voldsomt ord. For hvad er egentlig virkeligt? Det, at jeg er glad for at være her i dag, og den glæde, som jeg vitterligt føler i mit indre, er den mere virkelig end det faktum, at jeg har sagt ja til at være medvirket i den her forestilling for lang tid siden, faktisk længere tid siden, end jeg selv kan huske, og også efter gentagende henvendelser fra teatret har skrevet under på en kontrakt. Hvad er mest virkeligt? At jeg gerne vil være her, eller at jeg skal være her? Det findes der ikke lige noget svar på. Men faktum er i hvert fald, at jeg er her, og jeg er her sammen med jer. Det er vores virkelighed sammen, og den bliver vi nødt til at prøve at få til at fungere. Virkeligheden, den fungerer kun, hvis vi er i den. Hvis man ikke er i den, så er det lidt ligesom noget, der sker i et andet land langt, langt borte, og noget, man læser i avisen. Og så er det, du kan spørge, jamen er det, der sker langt, langt borte i et andet land, og som jeg har læst i avisen, er det ikke virkeligt? Og så er det, jeg kan svare, jo, hvis du er i det. Jeg er her i dag sammen med jer, og det er virkeligt. Og derfor kan jeg med god samvittighed byde jer virkelig, virkelig, virkelig hjertelig velkommen til i dag. Velkommen. Hej, jeg hedder Morten, og jeg er 36 år gammel. Og er rigtig glad for at være her i dag. Det at skulle byde jer velkommen, det fylder mit indre med en glæde, en varm glæde og også en slags stolthed. Det her, det er vores forestilling til jer. Egentlig burde man måske sige, at det var vores allesammens forestilling, men det kan vi slet ikke forlange af jer. I hvert fald ikke lige fra starten. Vi vil med vores forestilling prøve at ændre jer. Ligesom I gennem tiderne har prøvet at ændre jeres kærester og koner og mænd og børn og arbejdskolleger og skolekammerater og veninder og venner og dem I fisker med og dem I går i byen med. Vi vil gerne prøve at ændre jer. I har højst sandsynligt alle sammen betalt for at komme ind i aften. Men det gør ikke, at I på nogen måde ejer os, som skal spille forestillingen for jer. Chancen for, at vi kommer til at ændre os i løbet af aftenens forestilling, den er usandsynlig lille. Vi er kunstnere og har i sagens natur en vis personfrihed, som er helt og aldeles vores. Ligesom I, som jo er vores publikum i aften, for så vidt også, i hvert fald for en kort periode, er vores. Rigtig hjertelig velkommen
Velkommen. Hej, jeg hedder Morten, og jeg er 34 år gammel. Jeg blev også kaldt Master Fatman, så er jeg 57 år gammel. Rigtig hjertelig og varmt velkommen til i dag. Jeg har glædet mig usigeligt meget til at skulle byde netop jer velkomne, for jeg kan mærke allerede nu, at I er et helt specielt publikum. I er unikke, og I er super fede, og I brænder. Jeg kan simpelthen mærke jeres varme helt heroppe på scenen hos mig. Og jeg synes, det er fantastisk. I er muligvis det fedeste publikum, jeg nogensinde har optrådt for. Tusind tak for det. Tak fordi I har hævet en aften ud af jeres travle hverdag og taget herhen for at se den her forestilling og se blandt andet mig. Det er jeg usigeligt glad for. Vi har alt muligt med til jer, og vi håber rigtig meget, at I kan lide det, som I kommer til at se og høre og mærke og fornemme. Og vi håber også rigtig meget, at vi kan bruge hinanden gensidigt. I er super fede. I holder 100%, og vi er stinkerglade for at være her i dag. Rigtig super meget og fantastisk hjertelig velkommen. I holder. Max, velkommen. Thank you.
flot vores forestillings tre dansere, Mathilde, Pierre og Ole. Vi har meget, meget mere med til jer, for her kommer hun, den store Therese Glahn. Therese Glahn er et meget, meget, meget specielt menneske. Hun er et dybt, næsten uudgrundeligt dybt menneske. Og så er hun et meget, meget smukt og følsomt menneske. Hun er så nysgerrig på livet, som man næsten skulle tro, det var løgn. Hun vil smage ind i alle slags farver. Hun er næsten som en lille gnaver, et amerikansk jordjern, der lige stikker sit hoved op af sit præriehul og kigger rundt. Er der noget nyt, jeg kan opdage? Noget nyt, jeg kan snuse til. Jeg synes, hun er et fantastisk menneske. Som skuespiller kan Therese Glahn noget, som kun er fundet meget, meget få af vores andre store danske skuespillerinder. Det hun kan, det er, at hun kan springe ud af lærredet, ned fra scenen, ud af fjernsynet, og lige ind i vores hjerte. Hun vader simpelthen ind i os, og det er fantastisk, mine damer og herrer. Hun vader ind i os med træsko og kondisko og stiletter, alle mulige slags sko, bango. Og det, der sker, det er, at hun ikke længere er skuespillerinden Therese Glahn, som vi læser om og følger med og køber DVD'er med, men hun bliver vores Therese. Det er det, hun kan. Og så hun danser. Hun har et fantastisk ekspressivt udtryk, og hvad mange af jer sikkert ikke ved, så har Therese Glahn, før hun gik på Statens Teaterskole, faktisk taget en 5-årig uddannelse i London på noget, der hedder The Modern School of Contemporary Modern Dance i London, og har også modtaget Statens Kunstråds 3-årige stipendium, skråstreg legat, som moderne koreograf. Og jeg synes, det som Therese kan som moderne danser, det er, at hun kan simpelthen meget eksplosivt og meget vedkommende og nært, kan hun fortælle, sådan her har jeg det lige nu. Og jeg tror, mange af de problemer, som vi går tungere med, ikke bare i Danmark, men som globalt set, og som bliver nogle kæmpe store problemstillinger i vores børns fremtid også. Jeg tror, mange af de problemer ville simpelthen løse sig selv, eller i hvert fald forsvinde på en eller anden måde, hvis der var en lille smule mere Therese Glahn i verden. Det tror jeg, det er det, som vi har brug for. Mere Therese Glahn. Jeg skal vælge skole til min datter. Og det er sådan noget, der fylder meget af min tankevirksomhed for tiden, fordi jeg har valgt mellem en lille friskole og en kommuneskole. Og det er bare rigtig svært. Så jeg har fået 3 dages ekstra betalingstid. Therese Glahn, er hun ikke fantastisk?
som slår mig lige, som jeg står her i aften, der jeg tænker, nu hvor Therese Glahn har givet os så meget som menneske og som skuespiller og som moderne danser, hvorfor skulle vi så ikke give lidt tilbage til Therese og hjælpe hende i den her svære situation, hun står med hendes lille søn, som jeg ikke har mødt, men som jeg tror unægteligt virkelig er et fantastisk barn, som stikker ud hen i børnehaven og er en helt anderledes en, som de andre børn gerne vil lege med. Så jeg tror virkelig, det er en fantastisk søn, hun har. Hvorfor skal vi ikke hjælpe hende i den her svære situation med hendes skolevalg? Alle i publikum, der mener, at den store 600 elevers kommunale skole er det rigtige valg, den har masser af erfaring, og den er lidt velfunderet, rækker den højre arm i vejret. Og alle jer, bare vent, vi tager afstemningen lige om lidt, alle jer, som synes, den lille, måske lidt mere nærværende 250 elevers friskole er det rigtige valg for Thereses lille søn, rækker den venstre arm i vejret. Og vi afstemmer nu! Værsgo at stemme! Ja, det blev den store kommunale 600 elevers kommuneskole, som blev det rigtige valg for Therese og hendes lille dreng. Og spørgsmålet er, om det ikke også er det bedste, for den ligger temmelig tæt på, hvor de bor. Og Therese har ret travlt, så kan han selv gå derover.
Hej. Jeg skal lære en rytme. Okay. Og den går sådan der. Sådan der. Lidt mere klips. Ja. Rigtig godt. Varm lige ned og lidt mere kraft på. Så er det perfekt. Godt. Hey, er du med? Ja. Godt. Kan gøre sådan der. Ja. Så har vi...
Tak, det var super fedt. Tak. Mit.
Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Mit. Jeg er Adele Stykkes instruktør, men ved om kortfattet og i store træk at redegøre for mit liv og min karriere indtil nu. Jeg har ikke haft tid til at tænke over, om jeg synes, det er en god idé, eller jeg synes, det er en dårlig idé, men sådan set bare koncentrere mig om at have noget færdigt her til i aften. Jeg startede, da jeg var omkring 13 år gammel. Jeg var i den heldige situation, at jeg havde fået en LP-plade af mine forældre i julegave, med et band, som hed The Specials. De var en del af den scene, der hed Two-Tone-scenen i London på det tidspunkt, som i bund og grund var nyfortolkninger af gamle amerikanske reggae- og ska-numre. Jeg havde bare været mig selv, men nu blev jeg mig. Min mor indvilligede ganske kort tid efter i, at jeg malede mit værelse sort og hvideternet. Sort og hvideternet var en del af imageet eller koden inden for skarmiljøet dengang. Ligesom hun og min far også accepterede, at jeg fra jeg var 13 år til jeg var 15 år, udelukkende gik i jakkesæt. Jakkesæt var også en del af dresskoden i skarmiljøet dengang. Jeg og to andre var skarmiljøet i Odense, hvorfra jeg kommer. Der var simpelthen ikke andre. Da jeg blev 16 år, hørte jeg en gruppe, som hed 23 Skidoo, og derefter falmede alt, hvad jeg hidtil havde troet var mig. Nu blev jeg virkelig mig. Nu handlede det om at søge grænser og gerne hele tiden længere og længere ud,
Vi lavede bands, som spillede på metalplader og menneskeknogler og afspillede båndsløjfer fra de gamle mennesker, som havde virkelig, virkelig ondt i maven. Og var på det tidspunkt ret langt fra mange andre mennesker. Da jeg som 19-årig flyttede til København og stiftede bekendtskab med den franske forfatter Rimbaud og dennes bog på huset Båd, fandt jeg ind til selve mig. Herefter beskæftigede mig næsten udelukkende med dataistiske og navigistiske ting og en sådan anskuelse på livet generelt også, og synes jeg ret meget var sjovt. Dette varede indtil jeg som 27-årig for første gang var i Indien, hvor jeg ligesom så mange andre fandt mig selv. Herefter var mit liv fyldt af musik og en stor interesse for alt åndeligt, og jeg drejede konstant paralleller og ofte med stor succes, synes jeg selv. Jeg skylder måske at sige, at jeg fra jeg var 23 år til jeg var 25 år, var voldsomt interesseret i diskomusik og diskokulturen som sådan. I begyndelsen af mit 31. leveår fandt jeg jazz og dermed den rigtige Morten. Gennem den forstod jeg selve frihedsbegrebet og levede efter det i næsten 8 år, indtil jeg blev far og først fandt ud af, hvem jeg rigtig er. I dag er jeg 37 år og har de tre sidste år stiftet bekendtskab med Brasilien og store dele af Latinamerika og genfundet mig selv helt og aldeles, så jeg i dag uden tøve og temmelig sikkert kan sige, at det er mig, som står foran jer. Thank you.
Jeg havde haft en rigtig lang dag. Jeg stod tidligt op, vækkede børnene, fik sendt dem afsted. Jeg tog selv på arbejde og skulle tage stilling til alle mulige ting. Hjem fra arbejde, hente børnene, købe ind og lave aftensmad. Endelig sad jeg i sofaen, og der var et øjebliks ro. Og pludselig mærkede jeg en hånd. En barnehånd. Den ville ikke noget. Den var der bare.
Ja, kære publikum. Nu vil vi gerne her til sidst i vores forestilling bede jer om en lille bitte tjeneste, nemlig at synge en sang sammen med os. Og vi vil faktisk ikke stoppe med det, vi vil bede jer om en lille tjeneste mere, nemlig at blive ved med at synge sammen, når vi er gået ud af scenen. Og I behøver ikke at svare, fordi jeg kan se på jeres øjne, at jeres hjerter siger ja. Og det er fint for os. Tak for det. Og teksten er meget enkel. Den går sådan her. Jeg er her. Du er her. Vi må se, hvad der sker. Og lad os bare kaste os ud med det samme. Jeg er her. Du er her.